2 og 3 hver række. Og førstepladsen i begge rækker får en vandrepokal, som gerne må bringes med her til næste år. Så vi håber selvfølgelig, I kommer tilbage næste år. Lige først, at det drejer sig også om at være med i det her løb. Ikke kun om at vinde. Så nogle af dem, der har været med og gjort en stor indsats og været med til at gøre det sjovt for os andre, det er Team Brugård 2. De blev godt nok sidst, men det gælder om at være med. Vi venter lige til de kommer i mål. Så tager vi... der var det jo. I LMP1 har vi bedste tid med Team Devil Island med en tid på 1:10.48. Vi vil gerne se hurtigste mand på det hold heroppe. Og så har vi en meget, meget hurtig GT-Pro-mand. Han skal vist avancere til LMP1 næste år, tror jeg. Det er Team Maniacs, der ser deres hurtigste mand. Det var på 1:11.043, så han er kun et halvt sekund på de andre. Så har vi selvfølgelig afslutningen på GT-Pro. Og det er efter et meget senigt regnesystem, som desværre ikke kunne bringe vores hold op på første dag. Nu har I heller top, så det er ikke godt nok. På tredje pladsen i GT-Pro har vi Team Maniacs. Der må være nogle flere, der er en til. Kom bare her. Så er der champagne på. Han er alt på lille, jeg kan se. På andenpladsen har vi Team Supersonic. Og på førstepladsen i GT-Pro har vi en genganger, som nu efterhånden er kommet avanceret til førstepladsen. Atec Power 1. Værsgo. Jeg mangler ikke på. Jeg vil lige holde op på top. Ja, det er også rigtigt. Prøv at høre. Ja. I jagter marken. Ja, så havde vi 7 hold, der kørte i LMP1 her. På tredje plads har vi ugens Dream Team. Wow! Rigtig fedt. Okay. LMP1, andenpladsen har vi SAS Le Mans Team. Ja, top. Hvad er du? Læg det hernede foran mig. Her også. Der er et billede. I skal skynde jer, hvis I skal have et billede fra. Så kommer der noget pis på Martin. Okay. På førstepladsen i LMP1 har vi Team Island Racing.